værdidrevet selskab. Vi kører discount med holdning. Vi har en holdning til, at vi vil gøre så lidt skade på vores miljø. Så derfor skal vi gøre alt, hvad vi kan for at bringe vores CO2-udslip ned. Og det gør vi blandt andet ved lastbilerne. Vi står i en bygning her, hvor der ligger 28.000 kvadratmeter solceller ovenpå. Så dem vil vi rigtig gerne bruge til i vores transport ud over til vores drift. Så derfor har vi investeret i 10 Scania, og vi investerer i en ladepark lige her uden for vinduerne, hvor at vi bruger vores solcellestrøm til at lade alle bilerne op. Det er så heldigt, at vores biler de kommer hjem på en ekstra tur midt på dagen, og det er jo der solen den skinner allermest, så det er der, vi har mest overskudsenergi. Så de to ting prøver vi at kombinere sammen. Vi har kørt med hybridbiler, så derfor er el-lastbilerne, det er så næste skridt på den trappe til at bringe vores CO2 ned. Og så kan man jo sige, kilometerafgiften, der kommer i 2025, den har selvfølgelig også skubbet lidt til, at vi har taget den beslutning nu. Elbilerne har en fordel, og derfor kan vi ligesom se, at vi har et okay kostniveau på det her. Det er, hvis ikke vi sparer penge, så er det i hvert fald kostneutralt i forhold til, hvad vi gør tingene, som vi gør tingene i dag. Vi har valgt at købe el-lastbiler, og specielt fra Scania, fordi de har en anderledes teknologi i deres batteriopbygning. Den er bygget på Scanias modulteknik, og derfor er batterierne også modulopbygget. Det tror vi på er bedre i længden. Vi kan skifte en enkelt celle ud. Vi har måske bedre muligheder for at genbruge batteriet, når det bliver lidt ældre. Og det ser vi egentlig meget på i forhold til, hvordan kan vi få bilen omsat igen, når den nu har kørt de her 5-6 år, vi skal have den til at køre. Ja, men den dag, den første el-lastbil kører ind igennem porten, det bliver da en festdag for os. Så har vi bygget en ladepark herude. Vi kan bruge vores solceller til at blive grønnere end det, vi allerede går og gør. Der er jeg sikker på, at vi i Scania har en god partner til at komme videre den vej.